Ud med dig. Det er nice, det der, Sarus. Nej, så Du åbner lige ned bagved der. skal jeg gøre det. Vi kok Sarus. Jeg kan ikke få den ud. Di mo tanggalin sa chinelas na. Pero hold den der på mig igen. Er olie ikke klistret? Eller er det glat? Det bliver glat. Vil du gerne sætte ned, skal? Sæt det ned på jorden. Sæt ned. Det er jo tørt her. Gør det ondt? Nej. Kommer.